Hej, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Jeg hedder Mads Eje, og mig og min kammerat Jeppe, vi er taget herud for at dække det her beach volley arrangement i Aarhus. Det hedder Beach Park Aarhus, og det er et af de fedeste events, vi har blandt gymnasieeleverne. Så kig med. Hvordan synes I stemningen er her i dag? Pissefed. Den er sgu pissefed. Det er meget fint. Hvad synes I om stemningen herude i Danmarksmesterskabet i beachvolley for gymnasier, som det egentlig er? Helt vildt fed. Helt vildt fed. Har du nogle idéer om, hvem der kommer til at vinde? Altså, jeg tror, at i pigerækken tror jeg, at det bliver Viby. I drengerækken tror jeg, det bliver Risskov, STX. Og så tror jeg, at mix den er åben. Bonfire!